Ja, den kom til at vare for lang tid desværre, så vi lavede lige ned. Og på et tidspunkt kom jeg også til at lave en vlog, når vi på sommerferie, så det kom til at blive rigtig sjovt på den her kanal. Ej, den kom til at gå ud den der, fordi de er sådan nogle lortemænd. De kan ikke finde ud af at spille fodbold. Prøv at se. Bare sådan låne af. Prøv at se. Prøv at tage bolden fra mig. Jeg løber bare lige ind der. Ind her. Ind der. Ind der. Prøv at se. Kan ikke noget, mand. Prøv at se, hvor dumme de er, mand. De er sådan nogle lille røvhuller. Ronaldo, han skal lave her. Ronaldo, mand. Han er syg. Sæt. Og I kan også gå ind på Banana Boys kanal. Den er sjov. Hvad? De er dumme. De er sådan bare sådan noget. Shit, nigga. Oh, shit. Ud til mig. Den tager Kroos, det er godt det der. Så, Pepe. Pepe. Han er Pepe, mand. Pepe-skills. Pepe-skilleren. Så. Ronaldo der. Så, Ronaldo, kom nu. Ronaldo. Tag bolden. Sådan. Nej, Ronaldo, kom nu. Så hold. Godt Ronaldo. Ronaldo kan sej. Så kan jeg bare. Så Ronaldo. Nu er der hat-trick. Og Ronaldo er. Sådan. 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 Sådan med den. Hvor lægger ind. Det er sgu da sindssygt nok. Ikke? Prøv at se. Lægger der sådan noget. Du. Eller website. Fuck dem. Sådan en video, jeg uploader hver eneste dag, tror jeg. Så jeg skal i skole her. Så jeg er faktisk 14. Men jeg skal høre på min stemme. Ja. Den gør man. Sådan. Herfra. Nej. Bravo, han er sindssyg, så han kan ikke lade være med at stå. Ja, fordi han er så pussy. James Rodriguez. Fuck, det er sygt, det der. Jeg kommer til at optage videoen inden halvlejen, så er det. Ja, så. Det handler om 2 minutter, så jeg filmer kun til halvlejen. Shit der. Så herfra. Sindssygt. Vi stopper den her, så vi ses. I får lige lov til at se målet en gang til, så.